Det her, det er Luna hjem. Hende er nisse. Og så herover, der har vi hendes hus og hendes dukke ned. Og her har vi hendes slot. Kom, Luna. Hun er rigtig sød. Ups. Og så herover, så er hendes... Måske hendes lille rør. Og så er det, at vi har to bruger, så ikke alle smuldrede rører herover. Og så er det hendes toilet. Og så er det hendes hjul. Og så er det hendes banddom. Nu kan I se, at hun løber. Og så her er hendes mad. Man kan bare ikke se det. Så har hun også sin salgsten. Hun er blevet rigtig glad for det her bord. Og så spiser hun nogle orne og solsikkerner. Det elsker hun. Og her er hun, Luna. Så sidder hun oppe i hendes slot. Og det her, det er jo så hele hendes hjem, hvor hun bor. Hun elsker hjemme. Og så er det også lidt sand der. Og her er hun. Og hun er den ældste af dem med. Og der løb hun i dag. Og tak for at du med i den her video, så vi siger haha.